historie kan begynde. Men hov! Og til morgen! Hvad du laver? Jeg har tænkt mig at fælde denne skov. Jeg har købt den, og den kostede mig en lov. Den var ikke mere værd, så jeg tager den, og så kan I fandme lære det. Hvis jeg fælder denne skov, så vil en masse af mine venner dø. Men hvilket du vil? Der skal være ældreboliger her. Vil du slå en masse uskyldige dyr ihjel for en række ældre, som er døde inden vinteren er over? Hvorfor bruger vi så meget krudt på de ældre? De dør om lidt! De er da lige meget! Hvad med dyrene i hakkakakakakaka? Nej, jeg er jo helt specielt forhold til Så fortæl, hvad dit forhold er til den skov. Jeg voksede op herude i Slandsdal, og de lod mig ikke være. De krævede hele min alder. Jeg voksede op og var ikke være. Han var bare en lille dreng, og han dreng meget, en dreng for meget. Dyrene drillede. Alle dyrene i hakker. Skov drillede. Jeg stammede faktisk som barn, og det er mig, der har lagt navn til den der forbandelse.